lokalerne og kursusbasen. Og find lokale. Og så er det så også det samme sted, man kan blive ledt hen, lokaloversigten. Og hvis du går tilbage på... så kan vi gå op og lave en genvej, hvor vi til lokaloversigten. Redigere genvej ned i bunden. Og så tilføjer man simpelthen bare sit link. Og så navnet på linket, og så trykker man plus, og så er det færdigt. Det er fint nok. Og så hvis du opdaterer siden, jeg tror ikke det kommer op med det samme, jeg tror du skal opdatere siden. Så kan man så se det op i toppen på under min genvej. Lokaler. Så det er smart. Så det var lige de fifs og tricks, vi havde til D2 Insight. Og så lige en hurtig gennemgang af, hvordan systemet er bygget op, og hvor man kan finde de mest vigtige ting i det nye system. Nu vil vi så gå til studieplanlæggeren, hvor vi vil vise, hvordan man kan tilmelde sig kurser og afmelde sig kurser i det nye system. Det er sådan, at med vi har fået et nyt system, er der også kommet en ny kursustilmelding. Og det vil kun foregå herinde igennem studieplanlæggeren. Og jeg kan se her, at Bjørn Bjørnsen lige nu er tilmeldt virksomhedsøkonomi. Og så er han også planlagt at tage Temo. Man har ikke tilmeldt kurser nu, hvilket vi kan se ved, at der er et udråbstegn i status. Den måde, man tilmelder sig kurser nu i studieplanlæggeren, er, at man putter de kurser ind på det semester, man gerne vil tilmelde sig. Det vil sige det nuværende semester. Og når man så har puttet alle kurserne ind, for eksempel have introduktion. Vil jeg sige, at Bjørn Bjørnsen, han tager et andet end PhD-kurser, for det er ikke sikkert, at han kan tilmelde sig det. Nej, det kan han ikke tilmelde sig. Ja. Det er også fint nok, at han bare vil tilmelde sig Temo. Så kan vi bare vise, hvordan man tilmelder sig Temo. Men så kan vi se, når man så putter det ind og gerne vil tilmelde sig kursus, så skal man opdatere tilmeldinger, men den, som der var før Thor han fjernede ingeniørarbejde op, så kan man kun få lov til at tilmelde sig kurserne, hvis hele ens studieplan går op med det antal ECTS-point, som er nødvendigt for at blive færdig. Det vil sige, det her det er en kandidatuddannelse, som Bjørn Bjørnsen går på. Der skal man have 120 ECTS-point. Så derfor skal han have planlagt 120 ECTS-point i sin studieplan, før han kan få lov til at ændre i den og tilmelde sig eller afmelde sig kurser. Hvis du går op i toppen, så kan vi se lige nu, så har han planlagt for mere end 120 ECTS-point. Så derfor skal han ikke tilmelde sig kurser. Så siger den, hvis man hopper musen over og siger, du har 130, du skal mangle 120 for at få dig tilmeldt. Så derfor så bliver Thor nødt til at fjerne et kursus på 10 point på et af de fremtidige semester, så den går op med 120. Og så kan han få lov til at tilmelde sig. Så vi prøver at tilmelde sig. Prøv at trykke på opdater. Så kommer den op med sådan en dialogboks, og så trykker man fortsæt. Og så kan vi se, om Bjørn Bjørnsen han kan få lov til at deltage i Temo. Det kunne han så ikke, men det er også en testprofil, så det virker ikke altid lige godt med de der testprofiler. Så bliver kurset bliver lagt op igen, hvis man ikke kan tilmelde sig det. Hvis man skal fjerne et kursus, lad os prøve at fjerne virksomhedsstart, så skal man rykke det ud for det semester, hvor man er tilmeldt det på. Så nu, vi kan se, statusen er stadig tilmeldt, men nu er navnet på kurset streget ud. Så den måde, man fjerner det på, det er igen ved at trykke på opdater. Men nu fordi vi har fjernet virksomhedsstart ud, så har den kun 105 ECTS-point planlagt op i toppen, i stedet for de 120. Så nu bliver vi nødt til enten at putte nogle nye kurser ind på andet semester, som kan blive tilmeldt i stedet for, eller vi må putte nogle flere planlagte kurser ned på senere semester. Så nu har Thor gjort sådan, så den er på 120 ECTS-point, og så kan vi så trykke opdatere tilmeldinger for perioden. Og så er Bjørn Bjørnsen blevet afmeldt virksomhedsstart. Og nu har han ikke tilmeldt nogen kurser på andet semester. Det er sådan, man gør det. Så kan man tilføje det igen, så den på 120-25. Det kan vi ikke. Så skal man fjerne et kurs et andet sted, for det går op. Det er sådan, man gør det. Den skal altid op til 120 ECTS-point, hvis man er kandidatstuderende. Den skal op på 180, hvis man er bachelorstuderende, og 210, hvis man er diplomstuderende.
Det er sådan, det fungerer på. Og så tænker I måske, det er meget arbejde, især hvis man er på de første semestre, at planlægge hele sit studie allerede, bare fordi man skal tilmelde sig kurser på andet semester. Og det er også rigtigt. Men der er det også vigtigt at sige, at de kurser, som ligger der, man lægger ind i studieplanen, er bare planlagte kurser. Der er ikke nogen, der tvinger jer til at tage de kurser, I har lagt ind i studieplanen. Det er rent planlagt. I kan lave om i det masser af gange. Det er bare nødvendigt, når I skal tilmelde jer, at den går op. Og hvis man simpelthen ikke ved, hvad man skal putte ind i sin studieplan, man har måske slet ikke, ved ikke, hvad for nogle valgfri kurser, man kan tage nu, så er det okay, at man går over i opret og siger, jeg skal lave valgfri kurser. Jeg ved ikke, hvad det skal være nu, men nu kalder jeg bare et projekt, der hedder valgfri kurser, og så ser jeg måske, det er 20 STS-point, som jeg skal have på et semester. Og så kan man tage de valgfri kurser og putte ind på et fremtidssemester, så man måske får det op til at gå op med de point, man skal have på sin uddannelse. Og det samme gælder, hvis man skal have praktik, eller hvis man skal have afgangsprojekter ind. Dem får man også oprettet heroppe ved at sige projekt, og så kan man bare kalde det bachelorprojekt, eller praktik, og så kan man putte det for det tilsvarende testpoint ind på det semester, hvor det passer. Der er som sagt ikke noget om kurser, nummer for de her typer af bachelorprojekter og praktik, så derfor skal man selv tilføje det til studieplanen. Man kan ikke søge på det, når man trykker find kursus, hvor man kan frem og søge kurser. Ja, så det var lidt om, hvordan man tilmelder sig kurser på kursusplanlæggeren med det nye system. Så var der en introduktion til det. Det var sådan set det, vi ville gennemgå. Vi vil være her, så hvis der er nogen, der kan stille spørgsmål omkring til D2 Insight, så det er nu. Så er vi færdige med det her. And for all the international students, there will be a similar presentation of DTU Insight at 5 o'clock, or 5:10. Thank you.